Hej og rigtig velkommen til. Jeg er Chris Gaming, og i dag der skal jeg hurtigt fortælle jer, at jeg kommer til at livestream allerede i dag. Og hvad fuck gør det? Og hvad er planen, der kommer til at spille? Det er faktisk, hvad hedder det, Hearthstone. Som er faktisk rigtig mange livestreamer, der faktisk spiller det lige nu for tiden på Twitch. På Twitch hedder det. Og det er også det, der er planen faktisk for den her livestream her. Men bare roligt, det kommer ikke ud i dag. Eller det gør det, men livestream gør den ikke allerede, når jeg ser den her video. Det gør den ikke. Men der kommer hurtigt video om på YouTube, at jeg kommer til at livestream allerede nu. Men bare ikke lige nu. Så det vil sige, at der kommer to videoer ud. Det her, det er den ene. Bare lige forklare, om der faktisk kommer til at ske på en stream. Og så kommer der en anden en ud. Bare lige for, hvis der lige pludselig er nogen, der lige pludselig tror, at kommer du allerede til livestream allerede klokken lort, altså. Hvad fanden sker der, altså? Er du helt væk? Ja. Det er fej. Men i hvert fald, så er jeg Chris Gaming, og det er planen for den her gang. Og by the way, der kommer faktisk også nogle overlay på et eller andet tidspunkt, når jeg engang har fået lavet det selv. Så, men det kan godt være, der kommer nogle par måneder med det. Fordi nu er jeg sgu ikke rigtig lige tid til at kunne lave det. Så måske en gang i fritiden, eller et eller andet. Men lige pt, så er det kun lige med facecam, I kommer til at se på et eller andet tidspunkt. Eller, gør I. Så Hearthstone, og who knows, måske kommer der allerede en stream mere. Så det kan muligvis godt være, at det bare bliver Hearthstone hele tiden. Eller det muligvis bare bliver et eller andet spil, som I muligvis også kommer til at spille på et eller andet. Så det måske bliver noget Saints Row, skulle jeg til at sige. Jo, måske. Eller noget Assassin's Creed, eller noget, jeg skulle lige til at sige Dota, men det har jeg altså slettet igen, fordi jeg har bare været komplet idiot. Så det skal jeg muligvis også lige spille igen, så, og installeret. Men lige nu, pt, så har jeg faktisk ved at installere. Okay, det er jo bare færdig. Det er kraften fedt. By the way, jeg skulle faktisk teste, jeg har faktisk lige downloadet det her Hearthstone. Altså, det var den i hvert fald i gang med, da jeg faktisk var i gang med at optage den her video her. Men den er jo bare færdig. Der står allerede player er muligt. Så hvis der er nogen, der er på Twitch og spiller det der Hearthstone, så er I velkommen til at spille med mig. Og jeg skal bare lige vide det inden da, hvem der har lyst til at spille. Fordi nogle gange så er det måske lige nederen, og måske bare lige tænke sådan lidt. Kom da ikke lige. Jo, det kunne ikke godt. Men i hvert fald, så var jeg Chris Gaming. Det er Hearthstone, der kommer til at spilles. Eller nogle andre spil på et eller andet tidspunkt, hvis jeg nu keder mig. Fordi at jeg er stadigvæk noob til det at spille Hearthstone der. Så hvis jeg lige pludselig kvarer mig og tænker, hvorfor ligger du det kort der? Er du fuldstændig blæst oven i fuck øre hjerne? Ja. Men i hvert fald bare lige en hurtig video om, hvad der kommer til at ske. Så jeg vil sige tak, fordi I så med. Lortemåger. Godt. Så vi ses meget snart i næste video med selvfølgelig Twitch. Hvornår jeg begynder. By the way, jeg ved heller ikke, hvornår jeg begynder på Twitch. Så, men hovedsageligt så kommer der selvfølgelig en video ud. Nu er jeg begyndt at sige det for mange gange, for det, så bliver det bare sådan noget fuldstændig væk på fuck lort, som jeg lægger ud lige nu. Så vi ses meget snart. Hej hej.